Modningsfasens kendetegn. Når en virksomhed når modningsfasen, har den overlevet etableringsfasen og er kommet godt igennem vækstfasen. Virksomheden kan sandsynligvis have eksisteret en del år og kan have mange medarbejdere. De vigtigste kendetegn for en virksomhed i modningsfasen er figurer. Figuren viser, at en virksomhed i modningsfasen opfører, at den har mindre struktur. Den bør typisk med stagnerende afstand. Omkostningerne vokser. Organisationen bliver stor og kompleks, og virksomhederne er mindre omstillingsparate til tider. Dette kan true virksomhedens eksistens, fordi omgivelserne er under stadig forandring. Virksomheden står derfor over for en række udfordringer inde i cirklen i figuren. Målet for virksomheden er at overvinde disse, så krisesymptomerne kan minimeres. Jo bedre virksomheden klarer dette, jo større er sandsynligheden for, at den overlever. Den kan måske ovenikøbet udvikle nye og vækstorienterede forretningsområder, der kan blive tilbage til vækst. Yes. Organisationsstruktur. I vækstfasen var et af fokusområderne at indføre mere formelle organisationsstrukturer. Man taler også om, at organisationen bliver mere mekanisk orienteret. Den modsatte organisationsform kaldes en organisk organisation. Fordele og ulemper ved de to former fremgår af figur 5,11. I modningsfasen kan virksomheden have behov for en mere organisk organisation, så den bliver i stand til at tilpasse sig de mange forandringer, der sker i omverdenen. Det drejer sig fx om ændringer i konkurrencesituationen, den teknologiske udvikling og kundebehovene. For at en organisationsændring skal lykkes, må de ansatte acceptere nødvendigheden af ændringen. Det er derfor vigtigt, at medarbejderne kan se en belønning i form af større fleksibilitet, større ansvar for eget job, større arbejdsglæde og en mere udviklingsorienteret virksomhed. En af de nye organisationsstrukturer, der i de senere år er rundt frem, er netværksstrukturen, som ses i figur 5,12. En netværksstruktur er kendetegnet ved en organisering, der er helt anderledes end pyramidestrukturen. I netværksstrukturen skifter organisationen konstant form og opbygning afhængig af de aktuelle arbejdsopgaver, der skal løses. Netværksstrukturen betyder også, at direktørens placering i organisationen er mere flydende, og at den lange vej mellem top og bund, som kendes fra pyramidestrukturen, nu bliver væsentligt mindre. Medarbejdere og chefer kommer dermed organisatorisk tættere på hinanden. I en netværksstruktur flytter medarbejderne rundt mellem forskellige funktioner, og de er derfor ikke fast knyttet til en bestemt funktion og en bestemt arbejdsopgave. I netværket samarbejder medarbejdere og chefer i teams. Det enkelte team består indtil den aktuelle opgave løs, og herefter opløses det igen. Strategiske beslutninger. Når der træffes beslutninger i en virksomhed, kan det ske på forskellige organisatoriske niveauer. I den forbindelse opdeles virksomheden i de styringsniveauer, der fremgår af figur 513. Yes. Som hovedregel vil det være sådan, at strategiske beslutninger træffes af toplederen, altså direktionen. De taktiske beslutninger træffes af mellemledelsen, altså funktionscheferne, og de operative beslutninger træffes af de udførende led i organisationen. I figur 5.13 er de tre styringsniveauer sammenkoblet med de tidligere beskrevne tre styringsområder og en tidsorienteret for beslutningernes rækkevidde. Strategisk niveau. På det strategiske niveau fastlægges de overordnede rammer for virksomhedens fremtidige udvikling. Beslutningerne træffes af den øverste ledelse og omfatter forhold som virksomhedens idé, mål, strategier, finansieringsstruktur. Det skal alt sammen danne grundlag for styring på det taktiske niveau. Tidshorisonten for de nævnte beslutninger er på 2-10 år. På det taktiske niveau træffes beslutninger, der skal gennemføres inden for de rammer, der er fastlagt på det strategiske niveau. Der skal træffes beslutninger om salgspris, reklameindsats, personaleansættelser og kreditgivning m.m. Beslutningerne træffes oftest af virksomhedens mellemledelse, dvs. funktionscheferne, og munder ud i planer og budgetter. Tidshorisonten for disse beslutninger er på 1-2 år. Operativt niveau. På det operative niveau træffes beslutninger i forbindelse med den daglige styring. Det kan fx dreje sig om afgivelser af indkøbsordre, produktionsstyring, ordrestyring og økonomisk beregning. Den operative styring skal sikre, at de daglige handlinger bliver udført i en overensstemmelse med de planer og budgetter, der er udarbejdet på det taktiske niveau.
I modningsfasen er det vigtigt, at virksomhedens øverste ledelse fokuserer på de strategiske beslutninger, da der skal træffes væsentlige afgørelser for at bringe virksomheden videre. Opdeling i styringsniveauer betyder ikke, at den øverste ledelse skal træffe alle beslutninger. Det er tværtimod vigtigt, at det er de mennesker, der sidder tættest på arbejdsopgaverne, der træffer beslutningerne. Det vil nemlig betyde, at virksomheden vil blive hurtigere til at reagere på ændringer i omverdenen. Produktudvikling. Produktudvikling er en vigtig udfordring for virksomheder i modningsfasen. Det skyldes blandt andet, at et produkts levetid på markedet bliver stadig kortere, og at kunderne i større udstrækning end tidligere efterspørger kundespecifikke varer. Virksomheden er derfor tvunget til løbende at introducere nye produkter, udvikle bedre processer og forny sin viden for at bevare konkurrenceevnen. I figur 15-14 gentages figur 4-5 om modningsfasens mulige udgang. For nogle virksomheder er det muligt at blive i modningsfasen i en længere årrække. Det gælder især, hvis virksomhedens omgivelser er stabile, kundernes behov er forholdsvis uændret, og den teknologiske udvikling er behersket. For andre virksomheder kan det blive nødvendigt at lukke og slukke. Det sker især, hvis der sker store forandringer i virksomhedens omgivelser, hvis kundernes behov ændres, eller hvis der sker en kraftig udvikling i den anvendte teknologi. Det er ikke optimalt at forblive i modningsfasen eller heller ikke at lukke. Virksomheder bliver jo etableret og drevet med det formål at nå de fastlagte mål og skabe et afkast til ejeren. I det perspektiv vil de fleste virksomheder søge at finde løsninger, der kan bringe dem i en ny vækstfase med en stigning i overskud til følge. En sådan udgang vil sandsynligvis kræve, at virksomheden bliver omorganiseret. Det kan fx ske ved frasalg af forretningsområder, så virksomheden fremstår i en slankere udgave. Virksomheden kan dog også vælge at etablere nye forretningsområder, der enten bliver en del af den bestående virksomhed eller indgår i et nyoprettet selskab. Tak for det.